Dig. Hun. Mener du mig? Ja, dig. Jeg er faktisk en pony. Jeg er en pony med plastikpik i hovedet. Jeg føler mig ligesom en... Og så er du godt nok uheldig. Dig, hvorfor du underbukser på? Fordi jeg duskede din mor ihjel. I don't fuck with you. You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you. You little dumb ass bitch. Jeg er smuk. Når du er ej. Jo, jeg er. Bare vågne op. Oh shit. Så er jeg smuk. Nej, du er stadig grim. I virkelig. Where the hood at? Had a nigga in the cut with a wood at. All the niggas acting up where the wolves at. You better bust that if you don't bust. Okay, denne her gang skal vi have 6 likes, før vi laver en ny Thug Life video. Så